Lørdag den 2. november var vi i Fredericia Miniby, hvor Leif Jacobsen præsenterede sin nye bog, Bynisserne. Ja, jeg vil gerne på Fredericia Ældre Klubs vegne byde velkommen til det her lille åbenhusarrangement. Vi er enormt glade og stolte ved det arbejde, Leif har gjort. Jeg må indrømme første gang, jeg så en. Jeg vidste ikke, det var Leif endnu. Jeg kiggede ud i minibyen, jeg kom herud. Der stod der en dame og så sådan lidt bestemt ud. Og jeg tænkte, hvad foregår der? Og jeg gik derned af. Og så kunne jeg i det fjerne se en mand, der kravlede rundt. Så tænkte jeg, det er sgu det værste tyranni, jeg har set. At manden, han må ligge og kravle der. Så kom jeg så tættere på, så kunne jeg se, det var Leif, der var ved at arrangere sig. Undskyld, jeg troede, at du var sådan en tøffel til. Men vi er enormt stolte af at kan have åbent i dag og se den flotte bog. Og tak for det, PR, som du har lavet for os i minibyen. Så vi er meget glade ved, at vi kan åbne i dag. Og jeg håber, du får rigtig ondt i din hånd af at skrive autografen. Det er allerede ved at... God salg, og velkommen. Tak. Goddag, Leif. Goddag. Du har udgivet en ny bog. Vil du fortælle os lidt om den? Ja, det vil jeg gerne, fordi jeg har jo tidligere udgivet tre lokalhistoriske bøger fra Fredericia. Og det er noget, der trækker tænder ud, når man gør det over tre år. Og så synes min kone og jeg, at vi vil lave noget, der ikke var så anstrengende. Og så valgte vi at lave en nissebog, fordi vi i mange år hjemme har haft et nissehus. Og det var tilfældigvis opbygget i samme størrelse med nisserne, som minibyen er. Og så fik vi den idé at bruge nissebyen eller minibyen som kulisser til en bog om nissernes liv og færden, når det ikke er jul. Fordi man tror måske, at nisser forsvinder, når julen er overstået, men det gør den på ingen måde. De lever skam videre og har deres eget liv, men det gør de så herude i minibyen, hvor de så har helt normale erhverv som smede og tømrer og møller og alt muligt. Så der har de deres liv herude. Når jeg siger, at vi vil lave noget, der var nemmere, så var det fordi, vi tænkte, at det der er ret afslappende, men det har ikke været ret afslappende. Det har faktisk taget væsentligt længere tid, end at lave de lokalhistoriske bøger. Jamen det skyldes jo, at vi skulle ud og fotografere hver enkelt historie og vente på, at vejret var passende til det. Det skulle helst ikke være regnvejr, det skulle helst ikke være stormvejr, solen skulle skinne og så videre. Så det kom til at tage meget lang tid. Vi havde troet, vi var færdige med billedoptagelserne i minibyen inden 1. maj. Det blev så engang i september, vi tog de sidste billeder. Og det er så blevet til en bog med 160 sider. Nej, jo, 160 sider, men også med omkring det samme antal billeder herudefra og nogle enkelte fra vores nissehus. Og de er så kædet sammen med 27 små nissehistorier, som man kan læse og hygge sig med her i tiden op til jul. Både for sig selv, men også til oplæsning for sine børn og børnebørn. Så... Det er baggrunden for nissebogen. Og vi synes selv, at resultatet er blevet meget bedre, end vi havde overhovedet turde håbe på. Fordi det gav et enormt liv ved husene, det øjeblik, at nisserne kom på, med på billedet. Så det er vi selv godt tilfredse med. Hvor kan man købe bogen hen? Jamen, dels så kan man købe den ved de to boghandler her i Fredericia, Bog & Idé og Billunds Boghandel. Men også i Middelfart ved Billunds Boghandel derovre kan man købe bogen. Jeg vil godt sige i forbindelse med bogen, det er, at da vi startede herude var minibyen, det var jo bare minibyen, men efterhånden har vi dels forelsket os lidt i minibyen og set det kæmpe arbejde, der ligger bag at lave minibyen, er en masse frivillige mennesker.
På den anden side, og en medalje har jo også en bagside, så er jeg enormt skuffet over den lille indsats, Fredericia Kommune gør for at markedsføre minibyen. Man hører om så mange andre ting i byen, men ikke om minibyen. Den lever sådan stille og roligt, og minibyen bare ikke noget, hvis ikke at det skyldes en masse frivillig arbejdskraft. Og derfor håber jeg, at når man også køber bogen, at man måske får lyst til at se minibyen, hvis ikke man kender den i forvejen.